Goddag, det er nyhed. Det er Stiks Nivenner er på nyheder i dag. Så Jakob er syg i dag, så den kommer ikke lige på nyheder i dag. Så og det var mig i dag. Okay. Første gang. Det skete en bil i ulykke i Rema 1000. Det var 22, der havde kørt over muren en gang. Så stjælte nogle varer. Så har han stjælet nogle varer, og så har han slået 2 mennesker ihjel. Så har været så på en gammel ekspert, og så har han stjælet en Nokia mobiltelefon og med sig mobiltelefon. Så har han været på Aalborg 20 ram. Der har han slået to damer ned, så en mand. Og den mand er meget på skade i dag, så den er dame meget død. Og det er på Gravnes. Næsten noget. På den her nyhed står øje, næse, mund. Wow. Om det skal nok gennem senere prøve det. Nå, jeg vil dreje det. Ja. Den her nyhed var en mandhavs er drukken på en badekar. Så den døde på 100 år. Så den døde lige straks. Så kom lige en hotel på option. Så kommer lige pludselig kigge ved mandhavs. Så lige pludselig lægger den død på i badekaren, og så var begravenes i badekar, så skulle den fisse op, og så var begravenes i der familie til Marhavs og var meget ked af det, så ja, det var den her nyhed. Så lidt reklame og lidt musik vi får, så det kommer lige nu. Put your hands on your hips, let your backbone slip. Simon says, Simple Simon says, put your hands on your hips, let your backbone slip. Simon says, on your hips, put your hands on your hips.